Ja. Min mand og jeg, vi var på Golfhøjskolen for 23 år siden, sammen med vores søn dengang. Og så har vi egentlig tænkt, at det kunne da være sjovt at komme afsted igen. Og det er en skøn måde at spille golf sammen med nogen, man ikke kender, og forskellige baner. Og jeg har nogle golfvenner, som synes, det kunne være rigtig smart, hvis jeg også lige tog med. De har været afsted på nogle andre skoler, og så tænkte jeg, why not? Så sprang jeg med. Ja, så kombinationen med, at man får noget alment dannende, nogle gode foredrag, og vi synger hver morgen, det synes jeg er super skønt. Ikke? Mega hyggeligt, ja. Slipper for at lave mad om aftenen. Ja, og vi får super god mad. Ja. Altså, nej, hvor er det lækkert. Ja, helt sikkert. Vi har valgt at tage på Aalborg Sportshøjskole, fordi vi blev shanghajet til det på ferie for alle i Herning. Og vi blev grebet lidt af tanken. Vi er nye golfspillere og tænkte, at det kunne være en måde at udvise et golfspil på og opleve noget nyt, samtidig med, at man fik det kombineret med højskoleophold, som min hustru har været på, da hun var ganske ung. Det er næsten det samme med os. Vi er også gamle højskoleelever fra ungdommen, og vi har det andet år i år, vi er på Aalborg Sportshøjskole. Og når vi kommer anden gang, så er det jo fordi, vi er mægtigt tilfredse med første gang. Og det, der tiltaler os, det er, at vi hver dag kommer nu ud og prøve en ny bane, og ikke mindst prøve nogle nye trænere. Og der er jo ikke 2 trænere, der er ens, så vi kan godt lide de der forskellige input, vi får. Det kan vi kun anbefale.